Rigtig ild. Det er rigtig ild. Og hvis der er nogen af de voksne, der ikke prøver på det, så mærker de varmen. Ja. Er du klar, Rina? Ja. Hvis du stiller dig her ved min side, så laver vi to en lille leg. Vi leger, her er et spejl. Du er mig, jeg er dig, vi er os. Her er et spejl, og vi er os. Jeg siger så møder. Du får den her. Og så skal du bare hele tiden kunne se de der to der. Det er allerhelvedes varme. Så hvis de peger opad, så kan resten blive hyggeligt. Nå ja, kan du lige tage jakken af, så der ikke går ind i det. Og kjolen. Jeg har lov til at prøve. Er du klar, Grilla? Bare sig ja eller jo? Ja! Ja! Det er godt. Så nu, du begynder. Hej. Hey, hvor er du kreativ. Kig på noget. Jeg er mit spejl. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Sving med den. Bare lidt. Ja, for eksempel. Man kan også stå på et ben. Ja. Så er det min tur. Gider du tage jakken? Har du nogensinde set spejlet ved en røven til dig? Det er for mig. Der skal lyd på. Ser du, det er ikke farligt. Det gør sådan her. Er det den anden vej? Den anden hånd. Så jeg synes, de her to, de skulle pege op af det. Og så gør vi sådan her. Ja. Giv en hånd for hendes mor. Så lader vi ilden slikke lidt under armen. Griner har stinker og brændt hår. Det er ganske meget godt. Du stinker, Grina. Og for sære, det kan du blive i min trøje. Ja, du får. Så tager vi den op over hovedet. Varmen stiger opad. Vi kan ikke mærke ilden, men vi kan tage hovedet tilbage og snage. Jeg gør det ikke. Vi skal bare tage hovedet tilbage, så du ikke brænder næsespidsen. Det er godt. Men jeg gør det ikke. Har du gjort det? Her stod vi og ventede. Jeg vil ikke, jeg har en anden en. Jeg skal bare gøre sådan her. Så er din tur. Så er det din tur. Nej. Ja, det vil hun ikke. Ja, det må da være. Jeg ser det lige så godt. Nå. Jamen så man hver fakir skal man jo slukke faklen i kæften, så det gør vi. Er du forberedt? Nej. Nå. Jamen så er det nu. Her bare, lad være med at lege med ild derhjemme. Er det en aftale? Ja. Det er godt. Gå over til naboen. Så er det nu. Så er det din tur. Giv en hånd til Carina. Frivillig storsøster. Stort mod, godt folk og skidt folk. Jeg vil spørge eder. Tak for hjælpen. Undskyld vindretningen derovre. Det var ikke med vilje.